Ny model. Jeg har set dig for mange år siden med noget, der mindede lidt, hvis jeg husker rigtigt, om et printkort, der kørte omkring på 4 hjul. Ja, den er vokset lidt. Inspireret af robotter, der kører rundt på Mars. Jeg tænkte, at der er nogen, der har tænkt over, at sådan et design med 6 hjul, det er godt, når man skal køre rundt med autonome robotter. Så det har jeg kopieret. Men det vil sige, at den kunne egentlig godt klare sig ude på parkeringspladsen og hen tværs over dyrehaven og sådan noget, hvis du, fordi den er så, hvad kan man sige, mobil. Ja, den er ret terrængående. Men hovedårsagen til, den har fået det design, den har her, det er, at den skal prøve at løse den forhindring, der hedder at køre op ad trappen. Alright. Det har jeg aldrig set en robot prøve, tror jeg. Nej, det kræver lidt mekanik. Er det det, vi skal til nu? Ja. Godt så. Skal vi træde lidt nærmere, eller hvordan? Hvad gør du så? Den er nødt til at løfte hjulene, eller hvad? Jamen, jeg giver faktisk bare gas, og så klarer hjulene det selv. Alright. Der er sådan lidt målerlag over den. Den kunne egentlig godt, du kunne godt fortsætte med en 16-18 hjul. Ja. Så nu har vi faktisk nået den del af programmet, jeg har nået at lave. Okay, så det var det. Så danser den lidt for os nu her, eller hvad? Der er lidt mere, men jeg er ikke helt sikker på, at afstanden er korrekt i resten af programmet. Okay, men den satser på at køre ned her. Der fik der et point mere. Så nu er det sådan lidt løst, hvad den gør. Ja. Eller det ser nu meget tight ud, sådan set. Den kæler.